Hej og velkommen til. I dag der skal vi vise jer, hvordan man laver en boxplot i programmet GeoGebra. Du starter med at gå herop, så trykker du på de 3 prikker, og så går du ned i regneark. Derefter skriver du dine ønskede tal ind. Det er lige meget hvilke tal du skriver ind. Så markerer du dem, og så går du op og trykker på den, der hedder enkelt variabel analyse. Derefter kan du så vælge, om det skal være histogram eller en boxplot. Og så kan du trykke på denne her, og så får du eksempler som altså minimum, Q1, median, Q3 og max.